Her er der video om min skyder. Lige her. Jeg selv lavede den. Og nu skal jeg lige lave den. Det går lige et øjeblik, også. Jeg lægger lige videosarpetten. I kan lige se på en fod. Men ikke lækker. Se, så gør vi lige sådan her. Og så spiller jeg lidt hårdmusik imens. Er I klar til at se mit skud? Woo! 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 Zip! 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 Woo! 1, 2, 3 mere.